velkommen til Vibekes 5 minutter, og som i dag skal handle om det at være selvskader. Og så er det lige meget, man overspiser eller underspiser eller overtræner eller giver sig selv smerte eller laver huller i sig selv eller hvad man gør. Og jeg vil starte med at sige undskyld, fordi at jeg er slet ikke værdig til at fortælle 5 minutter om det, fordi jeg er panisk angst for smerte, så jeg kan ikke finde på at selvskade mig selv. Men igennem rigtig mange år har jeg været mentor eller hjælper eller veninde eller leder eller lærer for børn og unge og voksne, som har selvskadet sig selv på forskellige måder. Og jeg har prøvet at samle nogle gode råd til, hvad kan man gøre, hvis man gerne vil slutte med at selvskade sig selv? Hvordan man så indgør det? Og jeg har fundet seks råd, som jeg vil dele med dig. Og så skal du selvfølgelig tage dem af dem, hvor du tænker, det giver mening. Og så skal du bare tænke, hun har ikke forstand på det her med resten. Den første, det er at prøve at forstå, hvorfor du gør det. Hvorfor gør du det her mod dig selv? Nogle gør det, fordi de er ensomme. Nogle gør det, fordi at de faktisk gerne vil have hjælp. De vil gerne se, at mor eller læreren eller en anden ser de her sår, eller ser de her mærker, eller ser de her streger, fordi de gerne vil have hjælp. Nogle gør det, fordi det gør så ondt inde i psyken, at den eneste måde, de kan kontrollere det på, det er ved at gøre, at det gør mere ondt i fysikken. Nu gør jeg det, fordi de simpelthen ikke kan lide sig selv. Jeg har simpelthen fortjent den her smerte. Jeg er så dum. Så hvorfor gør du det, når du selvskader dig selv? Og er det noget, du faktisk kunne få hjælp med et sted? Er der faktisk, hvis du nu er ensom, kunne du så faktisk måske gå ned i, hvad ved jeg, melde dig til et eller andet, som interesserer dig, så du har noget at gå til, så du kommer lidt ud af din helt alene boble. Og lige sådan med de andre ting. Er der noget, hvor du tænker, der kunne måske være andre måder at sige det her på, eller gøre det her på, eller få hjælp til det her på? Så den første, punkt nummer 1, det er at forstå. Punkt nummer 2 på min liste, det er at prøve at gøre noget andet. Nu hvor du, en dag hvor du ikke har lyst til at selvskade dig selv, hvor du har overskud og ro og sådan nogle ting, så prøv at lave en liste med i hvert fald 5 idéer til noget, du kunne gøre i stedet for. Det kunne være, at jeg skal først sende en sms til en ven. Den har jeg brugt med mange af dem, jeg har hjulpet. Send først en sms til mig. Det kan godt være, at jeg sover eller noget andet, men skriv en sms, lav 5 emojis, som viser, hvordan du har det. På en eller anden måde få det ud. Det kan være, at du skal bestemme dig for, at jeg skal glæde en anden. Det kræver lidt overskud, vil jeg sige, men jeg skal lige sende en sød sms til en eller anden og putte noget glæde ind i en andens liv. Giv en udstående til naboen, et eller andet. Det kan være frisk luft i 5 minutter. Det kunne være, jeg skal sidde 10 minutter i min massagestol. Det kan være, at jeg skal først lave en tegning eller skrive et digt. Det kan være, at jeg skal først tage et bad. Et eller andet, men lav dig en liste med 5 ting, så før du kaster dig ud i den her selvskadende ting, så skal du lave i hvert fald en af tingene på din liste. Det var punkt nummer 2. Gør noget andet. Lav en liste. Punkt nummer 3. Den hedder udsæt. Sæt en alarm på 15 minutter. Når nu du sidder der og tænker, nu gør jeg det, nu kan jeg ikke holde det tilbage længere, nu skal det være, så sæt en alarm på 15 minutter på din mobiltelefon. Og i de 15 minutter må du ikke give efter for trangen, for det er den aftale, du laver med dig selv. Og så skal du prøve at mærke efter de 15 minutter, er der noget, der har ændret sig? Har mine følelser ændret sig? Nu hvor jeg har vist mig selv, jeg kan faktisk godt kontrollere mig i 15 minutter. Kan jeg gøre mere? Behøver jeg stadig at skade mig selv? Har jeg fået det lidt på afstand? Eller har jeg stadig det her behov? Så er der punkt nummer 4. Gå lidt væk. Skift din fysiske placering. Måske væk fra fristelsen, så du ikke lige kan se slikskabet, eller kniven, eller hvad du nu har lyst til at bruge. Få det lige ud af syne. Og så er det en rigtig god idé at planlægge på forhånd, hvor går du hen? Hvor vil du gå hen, når du får lyst til at skade dig selv? Hvor skal dit safe place være? Og nummer 5, så skal du i gang med at skrive, og nogle tegner. Skriv, hvad du tænker, helt usensureret. Skriv, hvis verden er noget lort. Skriv, hvis chefen lugter. Skriv, hvis du hader dig selv. Skriv, hvis hvad som helst. Skriv usensureret. Og så når tiden er gået de der 15 minutter, eller hvor lang tid der nu går for dig, så prøv at mærke efter, om er det virkelig sandt? Er der virkelig ikke nogen, der kan lide mig? Er jeg virkelig grim? Hvad vil de andre sige? Hvad synes min nabo? Prøv at tænke på, er det virkelig sandt, det her, der gør, at jeg vil skade mig selv? Er det helt sandt, eller er det noget, der er oppe i mit hoved? Og den sidste, den er, at du skal bestemme selv. Du skal aldrig nogensinde undervurdere din egen beslutningskraft og din egen styrke. Det kan godt være, at vi fokuserer til på, at jeg har ingen ryggrad, jeg har ingen styrke. Men bliv ved med at prøve. Bliv ved med at tage en beslutning om. Når du nu sidder her og har lyst til at skade dig selv,
så tænk, vil jeg virkelig det her? Vil jeg virkelig have de her ar? Vil jeg have de her blå mærker? Vil jeg have den her overvægt? Vil jeg have, hvordan det nu er, du gør? Vil jeg have den her meget tynde krop? Vil jeg gøre det? Og hvis du virkelig beslutter dig for, ja, det er faktisk det, jeg vil, så tag en beslutning om, hvor meget vil jeg? Hvor længe vil jeg gøre det? Hvis jeg vil skære mig selv, hvor dybt vil jeg skære mig selv? Hvis jeg vil slå mig selv, hvor hårdt må jeg slå mig selv? Hvor mange gange må jeg slå mig selv? Og skriv det ned, lav en kontrakt med dig selv. Okay, så siger jeg, at jeg har virkelig brug for selvskadende adfærd lige nu. Det har jeg virkelig. Og jeg vil gøre det sådan og sådan. Lav det i din lille bog. Så du laver en kontrakt, så du stadigvæk har kontrollen. Så du ikke oplever, at den her selvskadende adfærd styrer dig, men at du styrer den. Det blev lidt mere end 5 minutter, men sådan er det med mig. Og jeg håber så meget, at du kan bruge det, og jeg håber så meget, at du får lyst til at skrive en sms til en ven eller et eller andet, inden næste gang du selvskader dig. At du får brugt bare én af de her ting fra min lille idéliste.